God aften, velkommen til debatten. I dag skal vi handle om homoseksuelle rettigheder. På den ene side, der har vi en, der er imod. Og på den anden side, der har vi en, der er for. Hej. Lad os starte. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvorfor det er, at de ikke synes, at homoseksuelle de skal have ret til at blive gift i kirker. Det er sådan, at vi i Danmark har en fast tradition for hensyn til kirker. Vi skal have en brud og en gom. Og det er lidt svært, når bruden skal være pige og der er to mænd. Altså det er en fast tradition, vi har. Ligesom det er en fast tradition, at vi får fuldt. Bruden bliver fuldt op af faren hele vejen op ad kirken. Det er svært med to homoseksuelle. Det er noget underligt noget, du siger det, fordi det kan jo lige så godt være en mand, der bliver født op med sin far, og det kan jo lige så godt være indløb. Det er jo fuldstændig irrelevant. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, at to mennesker kan få lov til at blive gift. Og det kan vi vel. Ja, men det er jo... Men vi kan stadig blive gift. Det er jeg ikke fundet med til. Det kan vi godt. Fordi at så vil regeringen nemlig indføre at registreret partnerskab bliver nedlastet, og man kan ikke føre rådhus. Det vil man gøre, hvis man beslutter det, i stedet for at offentligt til at reagere. Det er jo det hele spørgsmål, ikke på en hus. Du får det til at løse, som om man hele spørgsmål er, at man kan få. Det er jo løst ved at nedbryde. Det er dig, der starter for det. Nej, når de var ham til at være ægtefæller, du kan tage mand, par. Ja, og det kan nemlig, hvis man nedbryder det, stedet partnerskab, i stedet for at give sig til. Det jeg mener er, at de ikke kan få lov til at blive gift i den kirke, hvor de er døbt eller konfirmeret, bare fordi at de har en anden seksuel orientering. Ja, men når de vælger at have en anden seksuel baggrund, så ved de forhold, hvad det er, ligesom indebærer. De ved, hvad det er, de går ind til. Ellers har de nok gjort det. Og hvis de virkelig ikke kæmper over det, så kan de jo blive hvide. Nej, det må de heller ikke. De kan ikke blive hvide. Det står der ikke. Det kan være, at jeg er lidt indført, men de kan ikke gøre det. Og der er sikkert også rigtig mange præster, som vil være imod, at uanset om man bliver gift i en kirke eller ej, så kan det ikke komme til at hedde ægteskab. Fordi det kan det. Hvis man vælger ikke at lave det her med homoseksuelle, der bliver gift i kirken, så vælger man at nedbryde registreret partnerskab og indføre et partnerskab. Men derfor kan man stadig ikke få lov til at blive gift i en kirke, så er man jo lige pludselig... Nej, det er nedbryde vores tradition mod Guds tro. Der står i Bibelen, at Gud er imod homoseksuelle. Det står nemlig i Bibelen. Jeg har stået, det står bare et andet, som er blevet Bibelen, så jeg kan ikke vise det. Det står direkte i Bibelen, Jesus er mod homoseksuelle. Og det er imod kirkens tro. Og hvad er det? Altså, kolder er en kirke, og kirken det er en kristen. Det er kristen. Og hvis kristen handler om Bibelen, og hvis Bibelen siger, at det er mod homoseksuelle, så er det selvfølgelig hele vejen til, at man kan ikke. Fordi jeg der er jo nogle præster, der gør det. Der er jo nogle præster, der går med til at blive alligevel. Ja, og så det er præster. Så skal de ud, så skal de ud. Men det er stadig mod Bibelen, så folk de har stadig rettigheder til. Nu skal de ud og finde en præst, som gerne vil give, fordi det er der er ikke Nej, det er også ikke præsten. Det er præsten, der er så kan de ikke lov til at blive gift, eller kan de ned og nej, deres det er præsten. Det er ikke sådan, at Stop. Tak. Så får de lov til at blive gift i en kirke, hvor de er fordi deres præst åbenbart ikke synes, at det er og så er de rigtig kristne, at det er homoseksuelle. Prøv at høre, når man nogle præster, de går med til. Og det er deres valg, det er deres kirke. Men til gengæld, så har andre præster rettighed at lade være. Fordi at de har imod altså kirken og Guds hjem, det er imod Guds tro. Det er imod Guds tro, at man gifter sig homoseksuelt. Og der er sådan nogle præster, der vælger, at deres kirke må man gerne. Det er helt op til præsten selv. Og hvis de ikke giver lov til det, er fint nok. Så skal man måske bare dæmre. Men der er ingen... Man kan tvinge en præst til at lave op på det, at man gerne vil have. Fordi man gerne vil have, at
startet. Okay, se. Så er det op til ret. Hvis de gerne er gift i samme kirke, som de er døbt det der, så ved de, at de bliver homoseksuelle. Så kan jeg ikke snakke faktisk. Det var noget, man er. Der er jo ikke så mange mennesker, der er født med den seksuelle. Det ved jeg godt, men så ved jeg, man ved, hvad man går ind til. Derfor ved man, at det kan ikke ske. Der er chancer for, at det her kan gå galt. Der er chancer for, at det ikke sker i den kirke. Så man ved, hvad man går ind til. Men det, du egentlig siger, det er jo, at præsterne er fuldstændig imod udvikling. Det her det er et moderne samfund. Alle er vant til, at der findes homoseksuelle. Så hvorfor er det ikke, at de skal ikke snakke lov til at blive? Jeg forstår det. Fordi at det er imod den kristne tro. Vi snakker stadig om det i en kirke. En kirke er bygget på Bibelen, på en kristne tro, som er imod homoseksuelle. Er vi så enige om, at man ikke kan ændre på man ikke kan ændre på en kultur? Altså, du snakker om et samfund, der skal ændres. Du snakker om et samfund, der skal ændres. Og hvis et samfund skal ændres, ja, så skal man... Ja, men det er noget andet, når det er kirken. For så skal man til at lave hele den kristne tro om. Det er fysisk og psykisk. Det er umuligt. Du kan jo ikke lave den kristne tro om. Der står ikke nogen steder. Og derfor vælger vi en alternativ løsning. Og hedder, at man kan give brødhuset et sted af parten. I Bibelen, der står at Jesus kan ikke blive homoseksuel. Der står Jesus ikke nogen homoseksuel. Det står der. Det står der ikke. Det står ikke over. Skal vi gå over og kigge på det? Skal vi gå over og kigge på iPad? Kom. Nej! Der står jo ikke direkte i at Jesus er imod homoseksuelle. Skal vi lige ud og tjekke? Det står der ikke. Så kom jeg over og tjekke. Okay, jeg tager min bibel med i morgen, så kan du vise mig det. Det står der ikke. Man ikke stadig. Jo. Så vi har lige fundet ud af, at det faktisk passer. Nej. At det står i loven. Ej, nu så kan du ikke... Fotograf, kan du ikke lige bekræfte, at det er læst op? Nej, fordi jeg har også snakket med min... Altså, Jeg bliver nødt til at rykke tættere sammen, ellers så filmer jeg bare væggen. Det står også inde i Bibelen. Jeg har snakket med en præst, og hun har fortalt, og man kan se, det står... Gud har jeg så. De snakker bare ikke om det. Gud har jeg så. Og det passer. Så det er simpelthen noget af det største bullshit, det fyrer af. Det er rigtigt. Og det er... Jeg kan godt følge dig i, at vi skal ud, at vi skal lave vores samfund om, og vi skal lave en kulturændring. Og vi skal indføre homoseksuelle meget mere. Men der er forskel på at skulle lave et samfund om, og skulle lave en tro om. Fordi hvis du laver tro om, så laver du det hele om, og det kan du ikke. Og som jeg sagde før, Bibelen er en stor... Du behøver ikke sige, at du gentager bare dig selv. Prøv at det der med, at det står i Bibelen, det står jo ikke ordret. Det er jo bare nogen, der har fortolket på det. Nej, det er så ordret, som det kan blive. Det står der ikke. Har du læst det? Du har ikke fundet et citat i Bibelen, hvor der står, Jesus kan ikke blive homoseksuel. Det står der. Det står der. Det står der. Men alligevel, hvis den kristne tro mener, at det er sådan, så skal du ikke lave den kristne tro om. Så må man sige, okay, jeg går ind for min seksualitet. Jeg vil gerne forbi. Jeg går ind for min seksualitet, og så må jeg også... I bliver nødt til at rykke tættere sammen. I skal rykke tættere sammen, for jeg kan ikke få det med. Jeg vil gerne være sammen med min mand, eller min ægtefælle, altså min anden mand. Undskyld. Og de går jeg ind for, og så må man bare sige, jamen jeg ved, at jeg er kristen. Og hvis jeg skal bekræfte, at jeg er homoseksuel, og jeg elsker min mand, så kan jeg blive gift på et rådhus, og man bliver ikke gift. Så er man ikke kristen, ja. Så er man stadig kristen. Det kan man ikke være. Jo, man må jo ikke blive gift for at være kristen. Man kan godt blive gift på et rådhus, og stadig være kristen. Det er ikke det, der står spørgsmålstegn til dig. Det er jo ikke det. Kristne mennesker bliver jo gift i en kirke for at Guds opsyn. Altså, det er derfor, men Gud er stadig i Bibelen mod homoseksuelle. Det står der i hvert fald ikke ud for. Det står der. Det står ikke Gud er imod homoseksuelle. Det står Jesus ikke imod. Ja, det er jo ikke Gud. Nej, men Jesus er Nå, lad os støtte den her. Ja, vi stopper det her. Anden gang. Ja. Nå, kom igen. Jeg vil bare lige fortælle, hvad jeg mener med det der med præst. Jeg ved ikke, om I kender en præst, der hedder Agnete. Hun har været med i en artikel i Jysk Vestkysten, hvor hun fortalte om det her med homoseksuelle Gud, hvor det står i Bibelen. Så det var det, jeg mente med præst. Vi har nemlig snakket med hende om det jeg gik til præstdagen. Det er lige for at bygge det op, så I ved, hvad jeg snakker om. Ses. Jeg skal lige sige, at jeg ikke er imod homoseksuelle begivenheder, sagt.